problem? Jamen, mit problem var jo egentlig, at jeg havde rigtig, rigtig store smerter i mit venstre ben og spiste rigtig, rigtig meget smertestillende medicin, altså receptpligtig medicin, som faktisk var så stærk, så jeg måtte ikke engang køre bil, hvis jeg lige havde taget nogle af de der piller. Og altså, jeg er ikke så vild med kemikalier, men jeg var nødt til at tage det, og jeg synes egentlig heller ikke, det havde en stor virkning. Hvordan er dine smerter opstået? Jamen, de er opstået, har jeg jo så lige faktisk for nylig fundet ud af, ved at jeg formentlig er faldet, eller har stødt på, eller gjort et eller andet for 3-4-5 år siden, som har medført, at der er gået et lille stykke ben af selve det der kugleleje, der sidder inde i hoften. Og i og med, at jeg har gået igennem alle årene, så er det stille og roligt blevet lavet om til sandpapir, så min hofte simpelthen skal skiftes. Ja. Og så noget, det giver jo smerter. Ja. Så hvordan har det hjulpet dig? Jamen, det har faktisk hjulpet mig ret godt ved, at jeg synes, jeg er blevet meget bedre til at, jeg ved ikke, hvad kalder man det, mestre, eller sådan styre mine smerter. Altså, hvis jeg sådan rigtig har ondt, så kan jeg faktisk godt sætte mig ned og så, altså, ligesom koncentrere mig og grave dybt ind i mig selv, og så bilder jeg mig ind, at jeg kan snakke til de der smerter, at de ikke må gøre så ondt. Og det virker faktisk i nogle tilfælde, og så kan jeg så springe en omgang smertestillende medicin over, og så synes jeg jo, at jeg har været en af hverdagens små helte, når det sker. Så mit forbrug af smertestillende medicin er faldet ganske betydeligt. Altså, jeg har egentlig ikke talt på dem. Jeg tror til med mere end en tredjedel. Og hvordan var det at være her? Ja, at være her, det var jo faktisk rigtig godt. Altså, hypnosen, altså jeg tror, det er hypnosen, der har lært mig de der teknikker. Jeg ved jo ikke, hvad det er, du har siddet og sagt til mig, for jeg kan ikke huske det. Nej. Men også de der forudgående snakke, vi havde om, hvordan er det nu, sådan nogle smerter opstår, og hvor kommer de fra. Altså noget af de der smerter er jo også noget, der bare sidder heroppe i computeren på en, og ligesom siger, at nu gør det ondt, så kan du få det lige til at gøre noget mere ondt, hvis der nu er noget et eller andet, der også påvirker en. Så vil der jo ske det, at der, hvor man har ondt i forvejen, kommer det jo bare til at gøre mere og mere ondt, fordi der er man jo svag i forvejen. Ja. Og så det har faktisk også været interessant. Ja. Men jeg er virkelig glad for, at jeg ikke bruger den mængde smertestillende medicin længere. Det er jeg glad for at høre. Som i den her uge for eksempel har jeg kun taget i går. Ja. Én gang, og jeg må tage 3 gange om dagen. Ja, fantastisk. Ja, det er nemlig godt. Ja, det er jeg rigtig glad for at høre. Ja, tak for det. Velkommen.